starter nu. Okay. Har du 3? Okay, hører du meget musik? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg er ikke sådan en, der køber CD'er hele tiden og sådan noget. Så det har jeg aldrig været ret god til, det der, når jeg hører meget musik. Okay. Hvad kan du så godt lide at høre, når du hører musik? Jamen, det er nok sådan noget stille, melodisk noget. Jeg kan godt lide Michael Bublé, som lige kom frem. Ellers så kan jeg godt lide noget gammelt noget, James Taylor og Okay. Hvad hørte du, da du var ung? Jamen, jeg hørte sådan mest bare radiohits, det der var i radioen. Jeg har aldrig købt plader og CD'er og sådan noget. Jeg har aldrig været sådan en techno-dreng eller hiphop eller sådan noget, overhovedet ikke. Eller heavy metal eller sådan. Slet ikke. Okay. Men mere det almindelige pop og rock. Står der her. Hvor går grænsen over musik for dig? Hvad mener du med grænsen? Jamen, jeg tænker, altså, er der noget musik, du ikke kan lide at høre? Altså, hvor går grænsen? Ja, okay. Jeg bryder mig bestemt ikke om sådan noget dødsmetal, noget med sådan nogen, der, hvor man overhovedet ikke kan høre, hvad de synger, tekster, der handler om vold og sådan nogle ting, bryder mig bestemt heller ikke om. Så det vil sige, det er der, hvor grænsen går? Ja, okay. Så jeg kan heller ikke lide sådan noget rave, techno, sådan noget, der lyder som om det kommer fra en faxmaskine eller sådan noget, der står og hyler. Det synes jeg heller ikke er noget musik at gøre. Jeg vil gerne have, der er tekst og melodi. Det er musik for mig. Hvorfor vil du spille klaver? Jamen, mine forældre synes, jeg skulle spille et instrument, og så startede jeg med at spille blokfløjte. Og det gjorde jeg et par år eller sådan noget. Jeg synes, det var enormt kedeligt. Og da jeg så havde prøvet det, så synes de, nu skulle jeg begynde at spille klaver, og det synes jeg da også godt, jeg kunne. Og så gik jeg til klaver en masse år. Og det var sådan set mest mine forældre, der blev ved med at synes, jeg skulle gå til klaver. Og jeg synes da egentlig også, det var meget hyggeligt. Jeg gik sammen med en klassekammerat eller to, og havde en skidegod lærer. Men jeg var ikke så god til at få øvet mig derhjemme. Så jeg synes lidt, det var spild af penge nogle gange. Står her, hvor længe har du spillet? Jamen, jeg begyndte at spille klaver, da jeg gik i 4. klasse. Og så gik jeg i cirka 10 år. Det er Kevin! 4. klasse, der var jeg jo... Der var jeg der 11-12 år. Så jeg har spillet 25 år. Okay. Nu har du spillet for mange mennesker og sådan. Har du tit været nervøs, når du skulle spille for andre mennesker? Så da jeg var yngre, dengang jeg var barn, der var det jo altid sådan noget, når der kom tanter og på besøg, så kan du ikke lige spille noget, så det nægtede jeg. Jeg ville ikke. Jeg havde det, og jeg var helt nervøs. Men så nogle gange kunne man måske sætte sig hen og spille af sig selv lidt senere, når det havde været der nogle timer. Jeg kan også huske, at jeg optrådte til sådan nogle koncerter, der var på musikskolen. Det gjorde jeg for gang, og jeg var virkelig nervøs. Det var dybt ubehageligt. Da jeg så kom på seminariet og begyndte at spille deroppe på lærerseminariet, og så senere kom her, så begyndte jeg jo så også at spille til morgensang. Og så skulle jeg også lige pludselig til at spille for forældre, når der var arrangementer der. Og der var jeg også nervøs. Men det er jeg ikke mere. Fordi nu har jeg gjort det så mange år. Så det generer mig ikke. Men der er ingen tvivl om, hvis jeg skulle ud og spille til et eller andet stort, man skulle noget mere, så ville jeg nok være nervøs. Kan du spille på andre instrumenter? Nej, det kan jeg ikke. Det kan du ikke mere. Altså, hvis jeg fik en blokfløjte, så kunne jeg jo også spille lille pøttet af kop. Altså, jeg har en mundharmonika, kan jeg også godt spille på noget. Men nej. Lige der væk, der bliver interviewet. Så står det altid. Hvad er din største drøm? I forhold til musik? Ja. Det er det vel måske nok. Ja, men altså, jeg har vel egentlig ikke nogen drømme. Jeg håber på, at jeg kan blive ved med at spille klaver. Jeg synes, det er sjovt at spille sammen med andre. Det kunne da godt være en dag, når man fik tid, at man skulle lave en lille band og komme ud og spille lidt. Så til at sidst, vil du spille det for?
eller vise et eller andet på klaver? Jamen, det kan jeg da godt. Hvad skal jeg spille? Jamen, det får du selv spille. Jamen, det kan jeg da godt. Altså, dengang jeg gik til klaver, så var det sådan noget... Så gik jeg jo til klassisk. Ja. Så det var jo efter noder, og så var det sådan noget... Sådan noget... Hvor man skulle køre op og ned og sådan noget, ikke? Og det var øvelse og lære det udenad, og det synes jeg jo var lidt kedeligt, ikke? Så så begyndte jeg, til de sidste år jeg gik klaver, så var det meget sådan noget ragtime og sådan noget. Det var teknisk temmelig svært at spille og sådan noget. Det var sådan lidt sjovere. Og så begyndte jeg så at spille efter becifringer, som er en lidt anden måde at spille klaver på. Fordi man kan jo lære at spille efter noder og sådan noget, og så kan man begynde at spille efter becifringer, hvor man egentlig ikke har noderne, men kun har akkorderne. Og det gør jo så, at man kan spille efter en sangbog som den her for eksempel. Så slå op på hvilken som helst, og for eksempel den her sang Års, der er så meget, der kan trykke, hvor der jo kun står bogstaverne, og så spiller man så efter det. Nu spiller jeg selvfølgelig forkert, men det gør nok ikke så meget. Hvor man selv skal finde ud af, hvor man vil lægge sine fingre. Og det er sådan en helt anden måde at spille på. Og det er sådan set det, jeg spiller i dag jo. Det er kun sådan noget. Det var da utroligt. Den her uden at høre engang kigge på noderne. Det er det, jeg spiller mest i dag. Det er jo sådan noget som det der her i. Det er jo også det, der er mest brugbart, når man er ude blandt andre. Det er lige at sætte sig ned og spille hvilken som helst sang, så vi kan synge med. Ja. Det er det? Ja, så siger vi tak. Det var så lidt.